Mit navn er Anders Grønbæk. Jeg er Business Development Manager for Danmark, Island og Norge. Det er med stor glæde, at jeg i dag kan introducere Philips Ultinon Pro 9200, som er toppen inden for LED-belysning til eftermontering. Der tilbyder op til 400% mere klart lys. Produktet er til bilister, der kræver det bedste og ønsker at rykke grænserne for bilbelysning. Med Ultinon Pro 9200 vil du opleve en revolutionerende lysstyrke, der giver enestående synlighed under alle forhold. Den præcise LED-chip-placering kombineret med Philips SafeBeam-teknologi sikrer, at lyset stråles præcist, hvor du har brug for det, uden at blinde modkørende bilister. Disse lyskilder giver ikke kun en usædvanlig god lyskejl på bilen, men de ser også fantastisk ud. Med en farvetemperatur på op til 5800 Kelvin producerer de et køligt, stilfuldt lys, som forbedrer din køreoplevelse om natten. Philips Ultinon Pro 9000 ultrakompakte design gør installationen til en leg, selv på de mest trange steder. Den er perfekt til bilister, der leder efter en nem LED-opgradering. Oplev Philips Ultinon Pro 9200 og forvandle din køreoplevelse med en uovertruffen ydeevne og stil. Philips.